Det er ved at være ret lang tid siden, vi har set en top 10 et eller andet på den her kanal. Så i den her video, der skal vi altså se en 10 folk med superkræfter, lavet af mest utroligt. Og det der er vanvittigt ved den her type video, fordi jeg har set den her type video før, det er altså, det her det er noget, der er fanget på kamera. Det er altså folk, der har superkræfter i en eller anden grad. Og tror jeg på superkræfter? Jeg tror på, at der er nogle af os, der kan mere end andre kan. Og uden at have set den her, så tør jeg godt ved med, at der er noget af det, jeg kommer til at stille ret store spørgsmålstegn ved. Men igen, jeg tror på ret meget af det, jeg har set indtil videre. I dag der er Kåre lige taget på ferie, så jeg har altså ikke nogen til at true jer, hvis det er sådan, I ikke subscriber. Så tag nu bare lige og så tryk på subscribe, så kommer han ind næste gang og true jer, hvis ikke I har fået gjort det. Men tag lige og gør det, fordi jeg tror altså, at han er ret seriøs. Han lyder rimelig seriøs. Hvis ikke du ved, hvad jeg snakker om, så se lige en af de tidligere videoer, hvor det er sådan, at han beder jer om at subscribe. Så til at gøre det. Han er ret farlig. Velkommen til 10 folk med superkræfter fanget på kamera. Dette er en samling af videoer, jeg har fundet på internettet af folk med rigtige superkræfter, som er blevet spottet og filmet. Men lad os så komme i gang. Nummer 10. Dette klip starter ud med at være en helt normal video af en mand og hans hund, der er ude i en skov fuld af sne. Hunden løber så ivrigt væk, og manden får øje på en mor og hendes datter. Datteren svæver på utrolig vis i luften, mens moren står og kigger på. Til sidst gør hunden, hvilket får datteren og moren hurtigt til at flygte og gemme sig. Tag et kig. Tarzan! Afur! Hvor er hun henne? Jeg kan simpelthen ikke se, hvor skulle hun være henne. I må altså meget gerne skrive det, for nu har jeg lige sat den på pause. I må meget gerne skrive, hvis I har en eller anden idé om, hvor på billedet det er. Giv videre, om mest utroligt han viser, hvor det er henne. Oh. Теперь ко мне! Ко мне, Тарзан. Ко мне, я говорю. Тарзан. Okay, den hedder Tarzan. Det er meget godt at vide. Så Tarzan, stod han og kiggede på dem, eller løber han efter dem nu? Tarzan, jeg skal ко мне. Tarzan, ко мне. Okay, det var ikke der, hvor vi kiggede før. Hun er da godt nok helt op at flyve. Hvad? Okay, I behøver ikke at skrive noget alligevel, fordi for det første, så fandt jeg ud af, hvor den var her i videoen. For det andet, så tænker jeg, I er lige så målløs, som jeg er. Det der, det er jo for sindssygt. Nej, mand! Altså, hang hun i et træ? Nej, for hun kom ned så hurtigt igen bagefter. Jeg stod til bord. Nummer 9. Ja, præcis. Midt i et interview kommer den berømte baseballspiller Evan Longoria ved et uheld til at vise sine hemmelige superkræfter. Det gør han simpelthen ved at gribe en flyvende bold uden at kigge, for at forhindre journalisten i at blive ramt af den lynhurtige bold. This off season for your team. How do you feel your chances are in the AL East? I mean, I love our chances, you know, it's been keep it on the field. Nummer 8. What? Dette bilkamera fra en russisk bil fanger øjeblikket, hvor en lastbil lige foran den pludselig svinger til side, da en person teleporterer ud på midten af vejen helt ud af det blå. Nej. Hun teleporterede ikke ud. Du så en gå. Du så en gå først. Nu skal jeg prøve at vise det. Hold øje herover, der kan I se en, der bevæger sig ud, og det vil passe med, at den person bevæger sig ud foran lastbilen, og lastbilen derfor drejer mod venstre for at prøve at undgå den person. Den person er ikke teleporteret ud, den person gik ud, og jeg giver ret i, der er et eller andet mystisk over den person, og prøve at altså overhovedet ikke kigge sig for at bare gå ud, men prøv lige at holde øje her i det her område. Han helt ud af det blå. Se, der kommer gående ud foran der, og den person er der ikke bagefter. Du kan se, der er en der, som er den person, der tales om. Men der er ikke andre i området. Sådan. Mythbusters. Nummer 7. Da denne bil tilsyneladende var kørt fast i en bunke sne, kommer der en tilfældig fodgænger og redder dagen ved at løfte hele bilen med sine bare hænder. Se, det er hvad jeg kalder superstyrke.
Okay. Køligt. Og den anden der, han kører bare videre, som om han sætter bare blinklyset i gang, som om ja, det er bare en helt almindelig onsdag, det her. I denne restaurant ser vi nogle folk sidde og spise. Pigen, der sidder helt alene til venstre, beslutter sig for at bruge sine telekinetiske superkræfter ved at bevæge bordet kun med sine tanker. Hun gjorde dette for at prøve at skræmme folkene væk fra bordet, da de var ret irriterende og larmende, så det fortjente de helt sikkert. Men de løb ikke væk. Nummer 5. Denne kok i Indien viser sine unikke superkræfter, der gør sådan, at han kan dyppe sine hænder i kogende olie, uden at blive brændt. Ingen doktorer eller videnskabsmænd ved, hvorfor det her kan lade sig gøre. Men en ting er sikkert, og det er, at dette er en ret sej og unik superkraft. Ah. Nummer 4. Her ser vi en gammel mand gå med sit barnebarn ned ad en gade på en kold vinterdag. De ser ud til at have det vældig sjovt, indtil der falder en masse tungt og farligt is og sne lige mod dem. Men ud af det blå strejfer noget sløret forbi dem og redder dem lige inden de bliver ramt. Mange Flash! Mener, at dette er en superhelt med superhastighed. Lidt ligesom The Flash. Det er sgu da rimelig nice, hvis The Flash findes. Nummer 3. Dette klip er virkelig mystisk. Den viser en person, der har fuldkommen overnaturlige kræfter, som tillader dem at styre jorden under dem. Lidt ligesom Earthbending fra den populære serie Avatar. Med stor anstrengelse får de en kæmpe sten op af jorden, kun ved hjælp af deres tanker. Personens venner står forbavset og kigger på i chok. Det vil nok også være min reaktion, hvis jeg så det der ske foran mig. Det der. Den fuldstændig sindssyge frisyre, han har. Prøv lige at se her. Ikke rigtigt, det er jo fuldstændig sindssygt. Det er nok... Det er nok en af de mest utrolige ting, jeg har set i den her video. Det i sig selv burde jo faktisk være en superkraft. Okay, det... Altså, hvad fanden er det der? Nummer 2. I denne video ser vi nogen filme en mand, mens han sidder ved sin computer i et slags kontor. Et eller andet gør ham sur, så han bruger sine magiske kræfter til at flytte computeren med tankens kraft. Og da han opdager, at han bliver filmet, smækker han også døren, selvom han sidder 5 meter væk. Det er lidt uhyggeligt at arbejde sammen med en som ham, når han har så magtfulde kræfter og sådan en kort lunte. Nummer 1. I dette klip ser vi en mand køre mod nogle togskinner på sin knallert. Uheldigvis vælter han lige når han kører over togskinnerne og falder ned på dem. I samme øjeblik kommer et tog hurtigt susende lige mod ham og kører forbi. Man tror lige i et hurtigt sekund, at noget frygteligt er sket. Men nej, manden teleporterer tilbage på vejen og skynder sig bange væk. Det ser ikke ud til, at han vidste, at han havde disse kræfter, så det må nok have været en ret skræmmende oplevelse for ham. Som sagt, så tror jeg på, at vi besidder meget mere i os, end man er klar over. Der er også nogle af dem her, jeg anser som værende lidt fake. Blandt andet hende, der sad på restauranten og flyttede på bordet osv. Den sidste her, den kan jeg simpelthen ikke finde ud af, fordi jeg tror på, at nogle af de kræfter, vi har, har vi ikke adgang til af flere årsager. Vores hjerne kan simpelthen ikke kapere, at vi skulle have den type kræfter. Men jeg tror sådan set også på, at når de så bliver aktiveret, så er det ved situationer, hvor man tænker, nu skal jeg redde mit liv, jeg har ingen anden vej udenom. Og så teleporterer jeg der bare lige en lille smule væk. Så jeg tror på, med meget, meget stor koncentration, der kan man få nogle helt utrolige ting til at ske. Og jeg tror også nogle gange på, at det er en forening af kræfter, der kan få de her ting til at ske. Så nu prøver jeg med alt i mig, og så prøver at koncentrere om og så se en af de videoer, der kommer lige her.